Jeg skal lære jer nogle tricks i dag, og sådan noget med baglæns salto og alt muligt, og hvad de hedder og sådan noget. Og jeg begynder nu. Ja, det første er at lære en salto. Hvis I nu ikke kan, så lander I sikkert sådan her. Men I skal ikke være bange. Det I skal øve jer i, det er bare at hoppe. Og så bare tage alt mod til jer og svinge rundt. Ja, og det hedder et frontflip. Hvis man skal udtale det rigtigt, så hedder det et frontflip. Ja, men nu skal vi til et sideflip. Og det er sådan lidt svært at lære det. Men jeg lærte det rigtig hurtigt. Og det er derfor jeg er rigtig heldig. Og hvis I har lært en salto, så skal I bare svinge til siden. Bare svinge til siden, mens I laver en salto. Og ud. Så har vi lavet et sideflip. Ja. Eller det var nok et hul for langt. Ja. Jeg ser sådan her ud. Ja. Og så skal vi nok lære jer en flikflak. Der er sådan et kraftspring-agtigt. Og så skal I bare lave en halv sals og lande. Sådan, tage hænderne bare sådan så I lander. Og så først, så øver jeg i det her. Ja. Og så efter det, så kan I godt begynde at svinge. Ja. Og så laver man et kraftspring. Og så skal I videre til et slags araberspring. Sådan noget. Og så skal jeg lave det nu. Ja. Sådan noget. Araber. Hvis I kan lave en værmøl. Ja, det kan jeg heller ikke, så. Eller måske. Så skal I bare øve jer. Så skal I bare lande. Sådan her. Så har I lavet araberspring. Og husk at sætte af. Ja, så skal vi videre til en sidelæns værmølle. Og det er bare den, I skal svinge rundt ligesom en værmølle. Bare være sådan ligesom I svinger rundt. Sådan. Bare helt lige. Sådan skal I bare gøre i luften. Ej, det var ikke lige så godt. Ja. Og så sådan der gør man. Og så skal vi videre til et backflip. Så der er en baglæns salto. Og det er ret kompliceret at lære nogen. Men jeg kan prøve så godt jeg kan. Først skal I øve jer i at lande på ryggen og svinge tilbage. Og svinge lidt sidelæns. Og så bagefter skal I bare svinge lige baglæns. Jeg ved godt, det der ikke lige var helt lige, men det kan jeg godt. Men og så må jeg øve jer lidt, så lander I sikkert sådan der. Så når jeg øver jer rigtig meget mere, så lander I sådan her.
sikkert. Og så lander I nok på vandet, når I øver jer lidt mere. Og så lander I bare på benene. Så skal I videre til det sidste. Det er backflip med skrue. Og det er sådan, man skal bare lave bare en tiltur og svinge til siden, ligesom sideflip. Ja, og det var den video, så håber jeg, at vi like den rigtig meget, fordi at jeg har brug for nogle mange likes, og jeg er lige begyndt på YouTube. Jeg begyndte i går på YouTube, og husk at like den.